Adria Alpina er i sig selv ikke en nyhed, men det er en stor nyhed, at der er kommet en Adria Alpina under 6 meter, og det er den, jeg står foran her. Det her er en helt ny indretning i Alpina-serien, og se lige det her køkken. Stort vinkelkøkken med masser af opbevaringsplads, masser af bordplads. Der er 3 gasplus, og de er rigtig praktiske. For det første er de trukket tilbage på bordpladen her, det vil sige, at man har lidt arbejdsplads foran. For det andet så er de integreret sammen med vasken, så hvis kartoflerne skulle koge over, så løber vandet altså bare ned i vasken, og så er det meget rengøringsvenligt. Samtidig så har man den her bardisk her, som er over til sidegruppen, og har man altså udnyttet pladsen rigtig godt ved, at man også har noget bordplade nedunder her. Så det er faktisk nærmest dobbelt op her, kan man sige. Alpina-serien kommer som standard med gasbageovn, så man kan varme sin mad, og det er rigtig smart. Samtidig så er der rigtig godt skab her. Det faldt jeg altså lidt for. Det er ikke så dybe hylder her, men prøv lige at se her. Her kan man altså have sine vinflasker eller andre glasflasker stående, uden at de vælter rundt under kørslen. Det synes jeg er smart. Der er masser af skuffer, og de er gode, brede og dybe. Så der er plads til alt ens køkkengrej. Der er overskabe hele vejen hen, og det er det her flotte, buede design og meget rengøringsvenlige. Og bemærkelig bagvæggen her, det synes jeg er meget, meget smart. Der er de her kroge, og de er så flytbare. Man kan flytte den derhen, hvor det skal være. Og her kan man have sin kakkelud, sin køkkengrej eller hvad det skulle være hængende. Jeg synes, det er rigtig smart tænkt. Når man nu har sådan et stort, lækkert køkken, hvor man kan lave rigtig meget mad, så er det også vigtigt at have et stort køleskab, hvor man kan have sin mad i. Og det må man sige, der er her. Masser af plads til mad. Og endda med en stor fryseboks, så man kan købe ind til flere dage ad gangen. Prøv lige at se den her sidegruppe. Den er enorm. Jeg tror, der er plads til 10 mennesker, så man kan faktisk nærmest holde fest i sin campingvogn her. Der er masser af plads, og den er rigtig behagelig at sidde i. Og i hjørnerne er der de her nakkestøtter, hvilket gør, at man også kan sidde og flyde rigtig godt her. Man sidder fantastisk. Samtidig så er det selvfølgelig muligt at redde den op til ekstra opredning, og jeg vil sige, at der nok kan sove 4 børn her, eller noget af den stil. Kig rundt. Der er masser af lys, masser af indirekte lys. Der er rigtig tænkt på alle lysdetaljer med lys hernede under, lys under hylderne her, spots. Og lyset er meget avanceret, for det kan styres hen over døren derovre, og samtidig kan man også styre det nede fra soveafdelingen. Og der kan man jo lave den lysstemning, man lige har lyst til. En ting er, at man kan lave en rigtig god lysstemning om aftenen, når det er mørkt udenfor. Men om dagen er her også helt fantastisk lys. Og det er der jo på grund af det her store panoramavindue, du ser heroppe. Det er fantastisk at sidde her og kigge op på den blå himmel og de hvide skyer. Eller om aftenen kigge op på månen. Da Alpina-serien blev redesignet sidste år, så kom Adria med noget helt nyt. Og det er det her Bluetooth-mediecontroller. Man kan simpelthen koble op med sin telefon eller sin iPad til campingvognen. Og så kan man streame sin musik derfra ud til højttalerne. Det synes jeg er smart. Der er også USB, hvis I kigger her. Så her kan man altså lade sin mobiltelefon, og man kan også lade på 12 volt, når det går direkte i på den måde. Det er også en rigtig god ting. Der er forberedt til TV her, og man kan faktisk godt have i hvert fald en 21 tommer fjernsyn her. Må man sige, et område, hvor Adria virkelig har oppet sig, det er opbevaringsplads. Fordi der var en årrække, hvor der ikke var særlig meget opbevaringsplads i deres campingvogne, men det er der altså nu. Hver et lille hjørne er udnyttet, og der kan man også se det skab, der er her, hen over den rummelige dobbeltseng. Der er plads, der er et stort skab ved siden af. Herover bag ved mig i hjørnet er der også skabe, og der er selvfølgelig overskabe hele vejen rundt. Så må man sige, der er masser af opbevaringsplads til ens tøj og ting og sager. Sengen her, det er rigtig god madrasser, der er her, så man sover også godt. Der er hævesænkbare hovedgager, og selvfølgelig masser af opbevaringsplads igen nede under sengen. Og hvis man kigger her, så er det her, man kan styre lyset fra i hele campingvognen. Det er altså smart. Badeværelse er ikke det største, men der er altså, hvad det skal være, og pladsen er udnyttet optimalt. Og det gør man også blandt andet med den her ergovask, som man lige tager klap ned. Og op igen, og så er der spejl her, som også giver en rigtig god rumfornemmelse. Der er brusebund, så man kan også bade her, og selvfølgelig med forhæng på begge sider, så man ikke får sjasket alt til. Samtidig så er der den her tørrestang heroppe, som man kan tage væk, hvis man ikke vil have den. Men den er altså også god til at hænge håndklæder og diverse ting til tørre. Det er rigtig dejligt, at Adria nu leverer en Alpina under 6 meter. Det udvider altså segmentet af kunder til den her serie. Det er en fantastisk dejlig serie, som kan bruges hele året rundt. Den er hyggelig, den er godt isoleret, man fryser ikke, og så har den nogle rigtig gode features. Den her Alpina, vi sidder i her under 6 meter, den vejer 1900 kg totalt, og prisen ligger på lige omkring 240.000. Hvis man gerne vil have lædergruppe, kan man også få det. Det kan tilkøbes for 10.000 ekstra.
Adria har nogle rigtig, rigtig gode features. Det er blandt andet det, at det har glasfibersider, glasfibertag, meget, meget modstandsdygtig over for slag og skader og den slags. Foran og bagenden er det praktiske eyeshape, hvilket betyder, at skulle der komme en skade på f.eks. hjørnet her, så kan man altså nøjes med at skifte hjørnet her ud. Man behøver ikke at skifte hele fronten ud. Vinduerne er size vinduer med rigtige vinduesrammer, og vinduerne er faktisk helt plane, så det ser rigtig flot ud, når man kigger ned ad vognen her. Det er en flot og elegant vogn. De fleste modeller, og i denne her især, har skylight også, hvilket giver et rigtig godt lys inde i campingvognen. Sidste år så skete der faktisk noget helt nyt på Alpina-serien også, og det har fået markeringslys. Og markeringslys er, at man faktisk kan tænde alt lyset udvendigt på campingvognen, selvom man ikke er koblet på bilen. Det kan være praktisk, hvis man går i stå på en landevej eller den slags, eller det ser bare godt ud ude på campingpladsen. Alpina-serien er en vinteroptimeret campingvogn. Den er rigtig, rigtig godt isoleret, og så kommer den med altevarme og vandbåren gulvvarme, så man kan bruge campingvognen hele året. Samtidig så har den skiboks, så den er også forberedt for en god skitur.